I dag skal jeg vise, hvad jeg har købt i Normal og søstrene Grene og Tieren og Normal. Ja, og Tieren og Normal. Vi har været på Den her har jeg købt i Bog og Idé. Den har jeg kun købt i Bog og Idé. Det er sådan nogle squishies, hvor det kan fast på op i loftet, hvis man har vasket dem. Så der er rigtig mange af dem. Der var 18 i min pakke, så gav jeg sådan nogle til Emily. Og så har jeg købt nogle perler, og så også noget snor, som er i den her. Og den her har jeg faktisk også købt, det her glas. Snor er her. Ja tak. Så ja, har jeg købt det her. Og så har jeg købt 5 face mask. Det fik jeg lige lov til. En med en kat. En med en tiger. Den her. Og så Makuma Matata. En hund. Det var 5. Rigtig gode. McDonald's. Har sådan en her til, hvis du har været i bad, og du er en pige, kan du lige tage håret op sådan en, i sådan en her. Vil du have det grønne saft? Ja tak. Så har jeg også købt noget billigt vand til næsten, ja, det 7 kroner. Det var rigtig billigt. Så jeg har købt sådan en her dog, i Normal til, hvad var det nu, 10 kroner, tror jeg nok. Så i 10 år, så har jeg købt den her, som er en kuglepen, og sådan en her, der kan rulle, og sådan en kuglepen. Jeg kan lige vise jer det. Se, det er en kuglepen. Og så har jeg også købt sådan en her hårbørste, som også er en kuglepen. Man kan skrive med den, og så kan man også lige børste hår med den. Sådan der. Ja. Så har jeg købt noget i Normal, som Emily også har. Den her har Emily, men den her har hun ikke. Og den her synes jeg bare var så flot. Her, altså sådan en puderbørst. Sådan en her puderbørst. Men det her, det er ikke Makeup Body. Og så er det sådan noget, der er lige der. Så ja, det er rigtig flot. Og så kan jeg lide den her Strawberry. Den er rigtig tung. Sådan der. En puderbørst. Og så sådan noget. Ja. Ja. Jeg skal lige lukke den her. Ej, jeg kan ikke lukke den her. Sådan der. Ja. Så har jeg købt 2 parfumer. Den her, den synes jeg, der dufter lidt af sådan meget mandeagtig, men Emily, kan du lige fortælle, hvad den her dufter af? Den dufter mandeagtig, ikke? Ja, lidt mandeagtig. Mandeagtig er sådan lidt flowers. Den her røde, den dufter af sådan meget kvindeagtig, bare sådan, ja, man kan ikke fortælle det. Så bare køb dem her i Normal. 2 beauty blenders for 7 kroner. Den her for 7 kroner og 7 kroner. Så det er 14 til sammen. Ja. Og jeg købte de her 2 mystery bags. Den her for 10 kroner i Normal. Den her i 10'er. Sådan en, hvor du kan putte cremen i. Jeg har ikke lige creme, men vi lavede som om. Og så har du noget på her. Og så kan du lige tage her, og så putter du det op i dit face. Så kan du lige sådan der, og så sådan her kan man lige. Ja. Her. Tyggegummi her. Jeg tror nok, det kommer herfra. Måske noget tyggegummi fra Tier. Sådan noget, hvor man skal presse, ligesom tandpasta. Det her fra Tier. Faktisk lige noget, jeg kunne have her i en bøtte. Så det er rigtig fint. Jeg skal lige hurtigt rydde op.
Her, der er gået 5 minutter allerede. Ja. Jeg putter min parfume her i. Der. Er det der? Så har jeg købt den her glas. Prøv lige her. Indeni har jeg, det her det er min mors. Så har jeg købt sådan en her lipgloss. Noget snor til, ja. En nejlak, men er en squishy. I 10'er. 10'er. Har jeg købt en normal. 10'er, normal. Så husk at købe alt det her i normal og 10'er og sådan noget. Bare lige. Hvis I ikke har, skal I bare virkelig købe det. Så har jeg købt sådan en af avocado i 10'er. Ja, og så sådan en her i McDonald's. Ej, hvad var det? I mystery bag. Den har Emma lige fået. Jeg tror nok, man kan gro den. Nej. Den har Emma lige fået i mystery bag. Hvis jeg får den samme igen, så kan du få den. Ja. Hvad er det her? ASMR. Sådan der. Sådan der. Ja. Så har jeg fået den her også i 10'er. Ja. Og så 10'er. Så ja. Det var alt, hvad jeg havde.